Det er simpelthen en vest på. Ja. Nå, der var nogen, der havde hugget mikrofonen, så det bliver uden mikrofon i dag. Desværre. Ja. Jeg tror lidt, det er filmgruppen. Jeg tror lidt, de tror, de har patent på alle tingene. Ja. I første gang, vi i en udfordring, vi skulle have veste på. Skolepatrulje. Helt klart skolepatrulje. Og hockeystave, det er også første gang, vi har skulle bruge det. Desuden så skal vi bruge chauffører i dag. Det er også første gang. Ja. Det er jer, der er chaufførerne. Ja. Filmer du? Ja. Lige om lidt, så bliver jeg lige fordelt i to biler, og så får I bind for øjnene. Og så kører vi jer ud et sted, og sætter jer af. Og det, der er vigtigt på turen derud, det er, at der ikke er nogen, der siger noget til hinanden. I er bare helt stille i bilen. Når I så bliver sat af, så bliver I ved med at have forbinding for øjnene. Forbinding? Nej. Ja. Bind for øjnene. Og så, så leder vi jer ud af bilerne og stiller jer, som I skal stå. Og så skal I faktisk finde hjem med bind for øjnene. Jeg har lige snakket med Sanne om min begravelse, og hvem der skal have tjernet. Så der er der rent faktisk en ren mulighed for at... Jeg hopper ind i bilerne, så tager jeg først bind for øjnene. Og så må jeg også noget. Jamen, jeg tænker bare, nu har vi fået madpakker med. Det er fordi, I regner med, at det tager et par timer at gå hjem, eller... Det ved vi ikke. Det ved vi ikke. Det er også derfor, at, og hvad er larmen blevet sat til? Vi har vores egen taske med, som... Den er sat til 2:30. Det bliver meget svært at filme noget som helst, fordi at jeg er blind, men jeg forsøger. Jo. Er det her et bind på øjnene? Ja. Det behøver jeg ikke med. Eller det kan du putte ned i min taske. Ja. Undskyld. Nu skal I ikke må sige noget. Må jeg tage min taske om bagen? Den er, det er sådan en døgnertaske. Blå og grå. Skal jeg lukke der om bagen? Det skal sagtens være. Det her, det tager fandme vlogging til et helt nyt niveau. Tak. Skal vi lige vente til de er kørt? Ja. Nej, det kan jeg godt forstå. Skal vi gå over til skal vi ikke gå over til Simone? Marco Polo!
Marco! Polo! Marco! Polo! Marco! Polo! Marco! Polo! Marco! Polo! Marco! Polo! Marco! Polo! Åh, oh, hej! Hej! Jeg tror, jeg har fundet dig. Ja, det tror jeg også. Lidt. Jeg kan ikke finde dig. Nej, jeg er lige her. Okay, ja. Hej. Hej. Er I den vej der? Polo! Jeg kommer nu. Åh! Oh. Ja, ja, ja. Er du her, Magnus? Åh, oh, han er der. Sejt. Det her... Når jeg skal se optagelserne, så bliver det første gang, jeg ser dem. Det er meget sjovt. Går du og filmer nu? Jeg filmer lige nu. Sådan lige ud fra brystet. Og jeg ved, jeg har zoomet... Når du har sat den på... Altså, om halsen? Ja. Og hvad hedder det så? Der kommer en bil, hvis alle sammen lige... Hvis man står på græs og tænker, at man er i sikkerhed. Det er Skodaen. Det kunne du genkende her. Ja, for han kører den rimelig rundt. Ja. Jeg er også på vej hen til ham. Er alle her nu? Ja. Ellers, ud over Bellis. Magnus, ja. Er han ja, også? Ja, han er her også. Magnus. Hvis du kan gå i nærheden af græsballe, så tænker jeg, det er bedst, hvis du... Ja, det er mig. Det tror jeg, der kan være noget om. Nå, hvordan skal vi finde ud af, hvilken retning der er hjem? Vi står jo på en vej. Den ene er hjem, og den anden er ud. Vi skal vel have fladet en bil ned, måske. Åh, det er en god idé. Kan vi ikke tomle en bil, og så få den til at... Eller så kan vi krænge på et hus. Jamen, hvor man ved, hvor der er et hus. Det er rigtigt nok, det er en god idé, det der med at få en bil. Prøv at se, om vi kan få en bil til at stå. Er Magnus her? Ja. Kom jeg også til at tænke på, at nu er det jo solskin i dag. Nu kommer man kan bruge det til noget. Altså, solen står lige over syd nu, og vinden kommer fra nordvest i dag. Er der en, der er ude mod vejen, der kan gøre et andet med den bil? Jeg tomler. Skal vi ikke lige... Ej, det lyder som en lastbil. Det kan ikke lade os. Jo, bare tom. Vi kan komme længere hen i græsset, hvis det er. Ja, det kan godt være. Vi skal i hvert fald sørge for at holde os i grøftene. Ja, jeg synes altså ikke, det er fedt at gå ud på landevejen, når vi kan se noget. Hvad hedder det? Jeg vil gerne lige høre, inden vi går i gang, er der nogen, der synes, det her er meget, meget utrygt? Ja. Altså, ja. Okay. Men det synes jeg da også. Det kan godt være, altså, sådan, det er meget rart at vide, sådan, så vi virkelig har langt med på hende. Er det for meget? Altså, jeg synes ikke, det er utrygt, at jeg ved, hvor jeg er henne, men jeg kan ikke lide at gå i trafikken, når jeg ikke kan se noget. Og jeg ikke har nogen, der kan trække mig væk, hvis der kommer en bil. Forhåbentlig så kan bilerne se os langt væk, så de kan nå. Ja, vi har heldigvis vest på. Ja. Jeg tænker, det er noget med at finde et menneske, der kan sige, her forklarer, hvordan det ser ud, og her kan I gå ind i grøften, og det er, I skal gå den der retning. Så Jeg tror, det er smartere at vente på, ved at der er nogen, der kommer cyklen eller sådan noget, fordi det der med at gætte på, hvad der er en carport, og hvad der er en grussti til en skov, og hvad der er en eller andet. Ja, det er meget svært at finde ud af. Jeg vil gætte på, at vi skal den vej, som lastbilen lige kørte. Ja, det tror jeg faktisk også. Jeg tror, han er på en mark. Ja, det tror jeg simpelthen. Han arbejder. Jeg tror, du er fuldstændig ret, Magnus. Hvilken vej kørte lastbilen? Den kørte hen imod min stemme i forhold til dig. Den kørte til højre fra, hvor jeg er. Ja, okay. Jeg synes ikke, jeg kan lugte havet eller høre havet eller noget. Så jeg gætter på, at vi er nord for lærerskolen, måske op mod bakkerne på en eller anden måde. Ikke? Nå ja. Hvis vinden kommer fra nordøst, og solen er i sydvest. Skal vi så ikke bare begynde at... Altså, jo. Der kommer en bil nu. Hvis vi tør på, at vi er græs, så kan vi ikke op en hundelort. Ja, eller ryger en grøft. Hvad gør du? Går vi eller sådan? Ja, vi går mod den stemme her. Det er jo den vej, Skodaen kørte. Men videre, vi går den her vej nu. Ja. Og vi går, så skal vi jo, hvis det skal være helt rigtigt, så skal vi jo gå over i den anden side. I forhold til trafikken. Vi går, lige nu går vi med trafikken, vi skal gå mod trafikken. Jeg har ikke lyst til at gå nogen vej, for vi finder et menneske, der siger, at man kan se det. Jeg var på den anden side af vejen, der hvor jeg blev sat af, ja. Så den er ikke så bred. Er det en landevej? Men vi er nødt til at gå i den rigtige side af trafikken. Det kan vi godt, det kan vi bare ikke så godt blamme, hvis vi finder ud af, så er der en cykel eller ikke. Nu kan jeg mærke vej. Kommer der, er der... Er nogen der? Åh, han kom forbi. Den var godt nok svær at høre, før den kom. Ja, det var kun lige da den var der, vi kunne høre den. Ja. Det er også fordi, der er en flyver lige nu. Går vi over i den anden side af vejen? Der kommer
for en bil? Jamen, altså, vi gør det ikke nu, når jeg siger det. Nej. Jeg siger, vi er alle sammen samtidig over på den side. Jeg synes, vi skal gå i... Jeg synes, vi kommer til at gå i det. Ja, så når vi synes, der er stille hele vejen, så går vi altid. De bremser her. Ja, du bliver nødt til at blaffe med armene eller et eller andet. Du bliver nødt til at signalere et eller andet. Ja. Vi står også lige, altså nærmest på vejen lige nu. Gør vi det? Ja. Hvis I lige stikker jeres, hockey ud. Åh ja, det kan jeg godt se. Jeg stod lige sådan, jeg tror jeg stod midt på vejen faktisk. Så, det var vejen. Nu er vi herovre. Ja, jeg står ved en hæk nu, for eksempel. Det er rimelig tydeligt, at... Bare følg lyden her til os. Den er meget smal. Nogen, der kender det her område? Ah, undskyld. Hej, Bellis. Det er jo en landevej, hvor det er været. Altså, der er en hæk lige her. Den er meget smal. Krøften. Ja, det kan vi lidt endnu. Man skal bare hele tiden, jeg tænker, man skal have mest fokus på, det er at være sikker på, at man ikke har asfalt under fødderne. Jeg tror, vejen drejer svagt til venstre. Ja, det tror jeg også, den er. Hvad så? Jeg synes, du går til højre for min stemme lige nu. Ja, jeg går på græsset igen. Skal vi gå på højre side, så vi kan komme til Brøndsminde? Jamen, skal vi spise på Brøndsminde? Sådan, vi skal gøre og spise på Olderup Sø. Ja. Det kunne være meget sjovt. Men så skal vi selvfølgelig over Svendborgvej, men skal vi selvfølgelig uanset hvad? Ja, lige præcis. Men der kan være, vi kan møde et menneske, der kan sige til eller andet måde. Der er mange godt gået til flere mennesker derovre. Mm. All right. Er der nogen, der har lyst til at prøve at gå forrest? Ellers så kan jeg sagtens blive ved. Ja, sejt. Skal vi gå over vejen her så? Ikke nu. Hvad er det, jeg ikke fatter? Oh. Altså, den her del af vejen, den svinger stort, men det er bare udkørselen, der er stor. Er det din hæle, jeg blev med stået ind i? Ja, det er det. Og det må du undskylde. Okay. Hvor jeg har ikke nogen fornemmelse af det. Altså, jeg er på noget vej. Ja, jeg har sidste her. Er du i sikkerhed, det er meget tvivl om. Jeg føler, at jeg... Men jeg er jo lige ved Niels, altså. Hvad tænker du, Niels? Jeg tror, vi skal... Ja, det gør vi. Okay, vi prøver at gå baglæns nu. Nej. Der er en hæk her. Ja, nu er vi ved. Ja, det tror jeg nok. Ja, vi skal komme, der kan. Vi går over til dem, Sisse. Okay. Er du med? Jeg har min hånd her. Og der, nu er vejen lige foran jer. Ja. Den er med på. Fedt. Hej. Hej. Vi har været ude på vejen. Godt. Så vi lige stille et øjeblik og høre, om der kommer bil af. Vi skal huske at kigge os godt for. Kommer en bil mere. Okay. Okay. Nej, der kommer en. Yeah. Er der? Nej, den kørte væk. Sisse, er du med? Ja, jeg er klar. Så lad os prøve. Det er så lidt en klinik. Og den kant, hvad er det for noget? Det er den anden... Nå! Det gør jeg ikke. Jeg bliver meget tryg af, at vi er så opmærksomme.
Vi tror, vi er ved åen nu. Ja, det er det sgu nok. Det er det. Fedt nok. Kan vi lige gå frem? Ja. Ja, det er orden. Hold op, du er lagt med, Jens. Hallo? Okay. Jeg kommer tilbage. Okay. I tror, I kan se. Der er en sidevej. Jeg tror, vi er ved den. En af de sideveje. Der kommer til at være to på vej, eller to, inden vi når op til... Og vi er ved... Nu står der en kant lige her. Jeg var lige ved at falde. Ja, men der... Her hvor jeg står. Det er vej, lige her. Så det kommer ikke... Ja. Jeg plejer ikke at køre biler her. Vi er ved den vej. Se, så er vi jo... Ja. Ja, lige præcis. Den her vej, det er den, jeg plejer at cykle ned af, når jeg cykler hjem ude på Ulbølle. Ja. Yes. Gættet er nu, at pizzeriet er herinde. Ja. Det er et nyt gæt. Vi ser, hvad der sker. Det er en sjov leg, vi lige har fundet på her. Gæt, hvor du er, legen. Det er nok åbningstiderne. Der er et eller andet. Det føles forkert, det her. Jeg tror, jeg har forvildet mig ned. Okay, vi skal gå venstre om ham. Vi skal have ham til højre. Ja. Men, jo. Ja, det er rigtigt. Hvad er det, du siger? Er vi alle nede? Hvor er højre? Mere højre. Og Simone, vi gør ved svømmearbejde. Man skal ud og finde kanten ude i fortorvet, og så er vi alle, som står ved kanten. Så tror jeg, her. Ja. Har vi alle sammen kanten? Ja, jeg vil holde lige hånden. Med fronten mod kanten, alle sammen. Så kan jeg komme herover til mig, så kan jeg holde det op. Men, har alle fundet fronten? Det lyder, som om du ikke er ved kanten, Fælles. Hvis det her står bag os. Jeg kunne mærke deres hockeystav nede i fronten. Ja, det kan jeg. Så skal man lytte, om der kommer en bil. Den gør der. Nu gør der ikke. De kan også køre. Hvis man er i tvivl om, hvad vej man skal gå over vejen, og helt lige, så må man hellere holde lidt mere til højre end til venstre. Ja. Hvem siger nu, når vi går? Det er Magnus. Ved du hvad? Ja. Og det tør jeg ikke, det her. Det er ligesom vi gjorde før. Ja, de skal nok nå at stande. Der var større end den her. Ja. Vi lytter lige. Nu. Husk, bilerne skal nok komme for os. Ja, bare gå lige så stille. Skide godt. Det er fortoget. Så skal vi bare finde indkørslen, har jeg sagt. Så. Så må vi tage det nu. Er det nu, eller hvad? Ja, ja. Jeg kan mærke en hæk her. Det må være HA's hæk. Eller HB. Ja, whatever. Det var den. Tak for det. Ej, hvor fedt i fælgen. Åh, det er lyst. Hej. Hvor længe har I gået? Halvanden time eller sådan noget. Vi gjorde det. Jamen, man går så langsomt. Ej, det er helt underligt at se igen. Det var sådan... Ja, var det så? Alt var helt underligt.